Det ryster for meget. Nej, du kan godt holde. Nå, jamen her er billedet så med pigen, der valgte livet. Og det er jo selvfølgelig med kroppen i ambulancefarver, da hun er under en situation, hvor man egentlig har dødsdømt hende. I hvert fald fra lægernes side. Og døden her, som er bunden, og at hun egentlig er plantet med begge ben i døden, er jo et udtryk for, at den er på vej. Men hele den forgrening og livskraft, som hun har, er visualiseret her igennem, at hendes fingre og hendes fangkrog og arm bliver ligesom små græs, der vil op igennem asfalten. Og det lykkes også for græsset, sjov nok. Så hele symbolikken i billedet er jo selvfølgelig, at hun kæmper mod smerten og mod døden, og kvæg sin livskraft for græsset igennem asfalten og får livet tilbage. Så det er det. Så trykker vi bare sluk.